Hej. I dag er det mandag den 28. januar 2013. Og vi var i fitnesscenteret i går, hvor at vi begge to var ude at løbe på løbebåndet, 5 km hver. Og vi havde spist mad 2 timer, eller inden for de 2 timer, inden vi tog derind. Og det vil altså sige, at vi stadig havde energi i kroppen fra vores mad. Og vi skulle finde ud af, hvor god vores udholdenhed og ydeevne var, imens vi var ude at løbe. Og for mit vedkommende, der løb jeg sådan, som jeg vil normalt gøre til en idrætstime, fordi jeg havde stadig en del i kroppen til at holde mig oppe. Og jeg blev ikke ukoncentreret og fik lyst til at lave alt muligt andet skørt og fik ondt i maven og sådan noget, fordi at jeg havde mad i maven. Hej! I dag, der er det torsdag den 31. januar 2013. Det er det nemlig. Og vi har været i motionscenter, hvor at vi hver har løbet 5 km. Uden at vi har fået noget at spise 2 timer inden. Ja. Og vi har fundet ud af, at vores ydeevne og udholdenhed er ikke lige så god, som hvis man har fået noget at spise. Fordi for mit vedkommende, der var det meget svært for mig at koncentrere mig om, jeg skulle blive ved med at løbe hele tiden, for det blev ligesom kedeligt i længden, og jeg fik ondt i maven, fordi at den ikke havde noget mad i sig, og det var svært at blive ved med at løbe hele tiden. Ja, og jeg fandt ud af, at man kan ikke præstere lige så godt, hvis man ikke har fået noget at spise, inden man dyrker idræt. Fordi, som Nanna hun lige sagde, så kan man ikke så godt koncentrere sig, og man kan godt få sådan lidt ondt i maven. Det er ikke rart. Så vi har altså fundet ud af, at det er nemmest at dyrke idræt, hvis du har fået noget at spise inden. Ja, så er ens udholdenhed meget stærkere. Ja. Hej! Så gjorde, at jeg så fik energi og proteiner ud over det hele. Det var som om du tabte det hele sådan. Ej. I dag. Er det Johans fødselsdag? Hej. Torsdag den 31. december 2013.